At fange vildsvin og slange, det kan du ikke bruge til en skid herude? Ja, jeg er snabb og smidig, så jeg tror, at det kommer at give mycket resultat. Nej, jeg siger det, du kan ikke bruge det til en skid. Jeg forstår ikke, hvad du siger. Det var bakke, hva'? Ja. Det kan I se her. Laver vi rulleplads? Er du sindssyg, en goldbøt? Den er lavet beton, skal vi lige sige til folk. Kæmpe favorit, og så laver han sådan en der. Til gengæld så kommer Harry nu, han har overhovedet styr på, hvad der sker. Svenske Mathias prøver her. Det er så dumt, det der bare stå og hoppe og ikke komme nogen vejen. Ja. Den skal tages i én køre. Ud, og så hoppe videre næste gang. Og det er Las Vegas. Over på Ja, sådan Las Vegas er videre til Wipeout-zonen. Tillykke med det. Det er godt gået, det der. Viva Las Vegas. Så lad os se, hvem der kommer her. Hvem er svenskerne? Det bliver ikke Bob Marley. Øj, hvor er det heldigt, det der. Det bliver Mathias plads nummer 2. Og nordmanden kommer ind der. Hvor er det fantastisk. Og jeg kan godt forstå, de er glade. Kom igen nu då, Sverige! Lad os så se, hvordan Så man lige får skudt en svensker ud af Nyhavn.